Hvad så YouTube? I dag der vil jeg lige vise jer en mega del i min kanal her. En god kanal, som jeg faktisk synes, I skal gå ind og tjekke ud. Og altså det er ikke min, men prøv lige at se her, hvad der står. MOKKI 1212. Jeg synes, I skal gå ind og tjekke ham ud, ikke? Han er lige her. Han har nogle gode videoer. Der er bare ikke så mange, men de er rigtig gode. Så jeg synes, I skal gå ind og se dem. Prøv at se. For eksempel den her. Den der, de er ret sjove og sådan nogle af dem. Det for eksempel den der. Og ja. Han har fået 7 abonnenter, ligesom mig. Og ja, jeg synes, I skal gå ind og tjekke hans kanal ud. Men det var bare det, jeg havde lige nu. Ses YouTube. Hej hej.